Dag, hvad hedder du? Hedder du Sara? Goddag, Sara. Og må jeg så godt få lov til at spørge, hvor gammel bliver du så herovre? Jeg bliver 14. Du bliver 14 på lørdag? Hold da helt op. Er du gift? Sara, hun bliver 14 på lørdag, så vi skal lige fejre en fødselsdag. Sara, vi skal jo nok være fødselsdag, så skal vi have... Ja, det er faktisk sådan for gamle underbukser, jeg lige har syet sammen her. Nå. Og så skal vi... Ej, jeg må hellere lige finde en anden tryllestav til dig, denne far. Ja. Så skal der bruge en tryllestav, den holder du lige der, ikke? Pas godt på. Nå. Og nu skal I bare høre. Nu skal... Altså, hvad er det nu, du står og laver? Kan du så lige... Åh, det er ødelagt. Hocus Pocus.
Nej. Det tror jeg simpelthen ikke, det duer det her. Det duer ikke. Nå, men det er dog lige mig, så. Hvis der er det. Jo, Serbio! Så kan vi sende en flag for Saras fødselsdag. Så kan vi sende det her på lørdag, Saras fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig. Og med dig i chokolade og kære og ting. Og alt sådan noget. Tillykke! Ved du hvad? Jeg har ikke chokolade og kager og sådan noget, men ved du hvad? Jeg har her nede i lommen, nu skal du bare se. Jeg lige kan finde det. Ja, jeg vil lige have en lille fødselsdagsgave. Okay, du får lige sådan et par billetter her. Der er til en soft ice og en sodavand. Så kan du få en fødselsdags. Jeg vil gerne en fødselsdag. Tak.